Jeg er ked af det på grund af alle fra min klasse driller mig, fordi jeg er en nørd. Du er totalt farvel! Men jeg vil prøve at lave om på mig selv og fjerne brillerne. Oh my god, hi sweetie. Og så vender hun på en tumør, så man var sådan her. Og det var sådan her. Brug kontaktlinser. Det hjælper altid. Jeg bruger kontaktlinser. Og gå til Louis Nielsen. Forresten, jeg minder mig om, i stedet for at jeg skal bruge de her grimme briller, så går jeg til Louis Nielsen. 2 sekunder. Sådan. Nu behøver jeg ikke at se med de hæslige briller mere. Og hvad hvis jeg går igennem byen en gang? Uden den her. Oh my god, skal vi blive bedste venner? Med den her. Farvel. Uden den her. Ej, skal vi ikke blive bedste venner? Og hvis man gør sådan her. Og hvis man gør sådan her. Så er man helt oppe at ringe. Oh my god, kom hjem til mit hus, vi holder fest. Vær sådan til mig og Anna. Her. Mail os. Du skal sammen med at gå i min stil. Prøv at se, prøv at løfte lidt computeren. Eller sådan her. Nej, prøv lige at løfte computeren. Eller sådan her. Så her. Man kan også tage læder på. Og så skriv ned i boksen, hvad I synes om showet, om man skal starte et seriøst show. Om vi skal starte bandet her. Du skal reaction. Brug butterfly. Det her outfit. Og så gør jeg sådan her. Så går jeg i byen sådan her. Så tænder drengen af på dig. Se her. Og så lad den her være lidt åben og sådan strenget, stilet. Så jeg skal igennem byen. All over the world. People dancing, sing on. Oh my god, hej. Hej. Skal vi blive venner? Ja. Er det dreng og pige? Pige. Pænt hår. Og det er så, hvad der sker. Fra nørd til superstar. Skriv til os ned i boksen lige nedenunder. Så kommenterer vi hver eneste dag, så går mig Anna her ind og tjekker beskederne, og så skal vi lige se, hvad vi får. Og hvis vi skriver grimme kommentarer, vi ved, hvor I bor. Hej hej. Vi kan finde ud af det. Hej hej.